Hej og velkommen til. Jeg vil nu gennemgå det tekniske stof vedrørende bilteknik, som I skal bruge, når I skal op til den praktiske køreprøve. I vil typisk få mellem 3 og 5 spørgsmål. Kan I ikke svare rigtigt på ca. 70% af spørgsmålene, så er man dumpet, og man kommer ikke ud at køre. Så lad os starte med at kigge i motorrummet. For at åbne forklappen er der et håndtag hernede på dørpanelet, som I kan se her. Hiver man ud i håndtaget, så er forklappen åben. I midten af forklappen, der er der et håndtag hernede under, som man skal trykke op i, så kan man åbne forklappen. I kan se håndtaget heroppe. Når man kigger ned i motorrummet, så skal motorrummet se pænt og nydeligt ud. Der må ikke være udsivende olie, motoren må ikke være tilsølet i olie, og der må ikke ligge løse blade eller klude. Der er nogle forskellige væskebeholdere, som vi skal udpege og fortælle, hvor meget der skal være i de forskellige beholdere. Hvis vi kigger herover til venstre ved motorrummet, så har vi en væskebeholder her. Det er kølervæskebeholderen. Hvis vi kigger ned på siden af den, der er der 2 streger. Den nederste streg er minimumsmærket, og den øverste streg det er maksimummærket. Væskestanden skal være imellem disse 2 streger. Bevæger vi os længere hen til højre herover, så har vi beholderen herover med det blå låg. Det er sprinklervæskebeholderen. Der skal bare være nok til den tur, vi skal ud og køre. For at kontrollere, om der er nok i beholderen, så er der en kontrollampe inde i instrumentpanelet. Lyser den kontrollampe op, så mangler der væske. Bevæger vi os længere heroppe af, så kan man se den hvide beholder med det sorte låg. Det er bremsevæskebeholderen. I den beholder, der skal der være mellem minimum og maksimummærket. Hvis man kigger ned igennem det lille hul, så kan man se en streg. Det er maksimummærket, og nede under kanten, det er minimumsmærket. Så har vi oliepinden. Hvis man hiver den op, så skal man kunne kontrollere, at olien er mellem minimum og maksimum. Det man gør, man tager og tørrer det nederste stykke af her med en serviet. Og så tager man så oliepinden og dypper ned i olien igen. Når man så tager den op, så skal den være mellem minimum og maksimummærket. Minimumsmærket, det er den streg, vi har her, og maksimummærket er den streg, vi har her. Så lad os prøve at dyppe den ned i olien igen og se, hvor meget olie der er på. Og vi kan se, at den er mellem minimum og maksimum, så er der nok olie på. Er den under minimumsmærket, så skal man fylde på. Mangler der olie på motoren, så fylder man olie på her. Nogle biler har en servovæskebeholder i motorrummet. Det har denne bil ikke, da den har elektronisk servostyring. Fejler servostyringen noget, så vil der være en kontrollampe, der lyser op i instrumenteringen, som I kan se her. Den røde lampe med rettet på. Slukker den ikke efter man har startet motoren, så vil der være en fejl i servostyringen. Så har vi udstødningen hernede. Udstødningen skal sidde fast med bøjler og stropper. For at tjekke om den sidder fast, så rykker man lidt i den med foden til siden, og der kan vi se, at den sidder fast. Udstødningen må ikke udvikle unødig røg og støj. Der må ikke komme sort og blå røg ud, men der må gerne komme hvidt og klart røg ud af den. Udstødningssystemet skal være forsynet med en lyddæmper. For at undersøge, om udstødningen ikke larmer unødigt, så er man nødt til at starte motoren og lige give den lidt gas og lytte, om den støjer unødvendigt. Så bevæger vi os hen til lygter på bilen. Alle lygter foran på bilen skal være hvide eller gullige. De skal have ens farve og ens styrke. Alle lygter foran og bagved skal være hele og rene. Vi har 3 forskellige slags lygter, som er påbudte foran. Det er positionslyset, det er nærlyset og det er fjernlyset. Så lad os prøve at tænde positionslyset til at starte med. Herovre i venstre side, så har vi lyskontakten. Lige nu står den i position 0. Hvis vi drejer den 2 gange til højre, 1, 2, så er der positionslys på. Så lad os gå ud og kigge på det. Den øverste LED-stribe, som I kan se nu, det er positionslygterne. De skal kunne ses for en afstand af 300 meter, og de må ikke virke blændende.
Det er ikke nogle lygter, vi kører med til daglig. Man bruger den kun, når man parkerer på en mørk, uoplyst vej. Og så har vi nærlyslygterne. Lad os gå ind og tænde for nærlyset. For at tænde nærlyset, så skal man starte med at dreje nøglen en gang, så der er tænding på. Og så har vi lyskontakten herover igen. Den drejer man så videre helt til højre. Så er der nærlys på. Så lad os gå og kigge på bilen få nærlys på. Kravet til nærlyset er, at det skal oplyse vejen minimum 30 meter frem. Det skal være asymmetrisk til højre. Det vil sige, at den oplyser vejen mere i højre side, så vi kan få øje på cyklister og fodgængere. Nærlyset skal have et fald på 1%, så det ikke blænder modkørende. Og hvis vi går herover på siden, så kan vi se nærlyset lidt bedre. Den runde kuppel herinde, det er nærlyset dertil. For at kontrollere, om nærlyset falder 1%, stiller man sig helt hen til forlygten. Vi stiller os helt op foran lygten her, holder en finger på den øverste lysgrænse og træder en hel meter tilbage. Og så skal lysgrænsen falde med 1 cm per meter, jeg træder tilbage, og det kan vi se, at den gør. Og så har vi fjernlygterne. Fjernlygterne skal oplyse vejen minimum 100 meter frem og må gerne virke blændende. Fjernlygterne er de eneste lygter på hele bilen, som må virke blændende. Og som vi kan se her, så tænder og slukker fjernlygterne sig. Hvis jeg går herover, så kan vi se det lidt bedre. Og det er inde i den samme lygte, hvor nærlyset også sidder. Lyset er blændende, skal der være en blå kontrollampe i instrumenteringen, som fortæller os, at fjernlyset er tændt. Så lad os prøve at tænde og slukke på fjernlyset. Vi har blinkerarmen her. Når man trykker den væk, så er fjernlyset tændt, og når vi tager den ind mod os selv igen, så er fjernlyset slukket. Så prøv at lægge mærke til, at i instrumenteringen der er den blå kontrollampe, som tænder og slukker. Blinklygter. Blinklygter skal der være 6 af på en bil, 2 foran, 1 på hver side af bilen. Vi kan se, at jeg har dem i sidespejlene, og 2 bagved. Blinklygter skal være gule eller orange. De skal blinke 60-120 gange i minuttet. Blinker de mere end 120 gange i minuttet, er det tegn på, at der er en fejl, og det kunne være en eller flere af pærerne er sprukket. Blinklys de skal være så kraftige, at de kan ses i kraftigt sollys. Lygter bag på en bil. Der skal være baglygter, der skal være stoplygter, eller bremselygter, som nogen kalder dem. Der skal være nummerpladelygter, og der skal være reflekser bag på en bil. Baglygter skal der være 2 af. De skal lyse røde. De skal kunne ses fra en afstand af 300 meter. Stoplygter skal der være 3 af. Den tredje skal være højt placeret. De skal være væsentligt kraftigere end baglygterne, nærmere betegnet 3,5 gange kraftigere. Nummerpladelygter skal der være 1 af. Den skal være lysehvid. Den skal oplyse nummerpladen, så man kan aflæse den fra minimum 20 meters afstand. Er der mere end 1 nummerpladelygte, så skal alle sammen virke. Reflekser skal der være 2 af. De skal være røde, og de må ikke være trekantede, da trekantede reflekser er forbeholdt påhængskøretøjer. Og som I kan se hernede, der har jeg reflekserne. Bliver du bedt om at kontrollere, om bremselygterne virker, må du bede den sagkyndige om at træde på bremsepedalen, så kan du tjekke, om alle 3 bremselygter virker. Som vi kan se her, så virker alle 3 bremselygter. Dæk og felt skal være hele og ubeskadiget. Der må ikke være revner og buler. Dæk skal være pumpet op til et korrekt dæktryk. Det korrekte dæktryk står i bilens instruktionsbog. Pigdæk må du køre med fra 1. november til 15. april. Nogle vinterdæk har en pil på siden af dækket, som viser dækkets rotation. Har man sådan en pil, så skal dækkene monteres, så de følger pilens retning. Dæk de skal have som minimum 1,6 mm dækmønster på hele overfladen. Måden vi kontrollerer det på, det er her på siden af dækket. Der er der en lille Michelin-mand. Det er fordi jeg har Michelin-dæk på. Andre dæktyper kan der godt stå ordet TWI. Ud fra den, der vil der være en mærke herinde i rillen. Lad os kigge på den rille herinde.
Vi kan se, at den her gummidut, det er en slidindikator. Den er 1,6 mm høj. Når dækkets overflade er slidt ned til den, så den er plan, så er dækket nede på 1,6 mm, så skal dækket skiftes. Støddæmper. Der skal være 4 støddæmper på en bil, et ved hver hjul. Vi skal kontrollere, at støddæmperne ikke er defekte, og det gør man ved, at vi lige åbner forklappen her. Herovre i hjørnet, der påvirker vi støddæmperen ved at give det et kraftigt tryk. Når vi slipper, så skal bilen falde til ro med det samme. Den må ikke blive ved med at gynge op og ned. Styreapparatet. Styreapparatet skal være let, sikkert og hurtigt at betjene. Styreapparatet skal også være selvoprettende, uden mislyde. Retslør. Retslør er det stykke, man kan dreje på rattet fra side til side, uden at hjulene følger med. Nyere biler med tandstangstyring må der slet ikke være noget retslør overhovedet. For at kontrollere, om bilen har retslør, skal man først starte motoren, da bilen har servostyring. Så lad os starte motoren først. Derefter skal man sørge for, at rattet står lige. Man skal sørge for, at hjulene står lige. Derefter laver man små ratbevægelser frem og tilbage og ser ad, om hjulene følger rattets bevægelse med det samme. Gør de det, så er der ikke noget retslør. Og det kan vi så se, at de gør. Nu har vi jo så kontrolleret, om der er noget retslør i venstre forhjul, og det var der ikke. Nu skal vi så også kontrollere, om der er noget retslør i højre forhjul. Og hvis den sagkyndige beder dig om det, så må du bede ham om at hjælpe dig ved, at han drejer på rattet, og du så går over og kigger på højre forhjul. Driftbremsen, også kaldet fodbremsen. Det skal være et tokreds hydraulisk bremsesystem, som virker med væsketryk. Den skal virke på alle 4 hjul. Den skal kunne bremse bilen sikkert, hurtigt og virksomt ved alle hastigheder og alle belastninger. Bremsepedalen. Bremsepedalen skal sidde fast. Den må ikke være løs, så den kan rykke fra side til side. Bremsepedalen skal have en skridsikker overflade. Der skal være 1 cm frigang, det vil sige det første centimeter du trykker på bremsepedalen, er der ingen aktivitet. Bremsepedalen må maks kunne trædes halvvejs ned mod bunden, og ved konstant tryk må den ikke synke yderligere. Vores driftbremse er suppleret med en vakuumforstærker, også kaldet en bremseforstærker. Vi skal kunne kontrollere, at denne vakuumforstærker virker. Det gør man ved at trykke på bremsepedalen 4-5 gange med slukket motor. Så holder man bremsepedalen nedtrådt og starter motoren. Så skulle bremsepedalen gerne synke halvvejs ned mod bunden. Gør den det, så virker den. Og som I kan se, min fod den synker halvvejs ned, og det er et tegn på, at vakuumforstærkeren virker. Parkeringsbremsen, også kaldet håndbremsen. Parkeringsbremsen skal være mekanisk og virke på mindst 2 hjul. Mekanisk betyder, at den er forbundet med kabler og stænger. Parkeringsbremsen skal kunne holde bilen på en 18% hældning og blive stående i fastspændt tilstand. Nødbremsen. Nødbremsen kan være den ene kreds i driftbremsens tokredssystem, eller også kan den sidde i parkeringsbremsen. Den skal kunne bremse bilen sikkert, hvis driftbremsen svigter. Hornet. Hornet skal have en klar og konstant tone med ensartet lyd. Når man skal kontrollere hornet, skal man dreje nøglen en gang, så der er tænding på, og trykker her i midten kortvarigt for lige at tjekke hornet. Og så har vi havariblinket. Det sidder her i midten af bilen med den røde trekant. Trykker man på den, så blinker alle 6 blinklys på bilen, og det er de samme krav, som der er til de øvrige blinklys. Det var så alt det tekniske stof, som vi skulle bruge til den praktiske prøve. Held og lykke med prøven.